Hvad har jeg med, Eli? Ja, det ville da være hyggeligt. 10 minutter. Hvad kan du tænke dig? Kaffe? Det er fint. Vi ses. Hej. Kom ind! Hej Mikkel. Hej Michael. Velkommen. Tak for det. Du skulle have kaffe? Ja, tak. Nu har I set, hvad vi mener med lean og små forbedringer, eller det vi kalder Kaizen. Små forbedringer med store gevinster. Vi har lavet en masse små forbedringer, men nogle, der er optimeret på hele processen. Vi ændrede følgende. Hvad kan du spurgte, hvad kunden ønskede. Kaffe? Det er fint. Vi ses. Hej. Jeg har sat kaffemaskinen tættere på vasken. Jeg satte filtrene tættere på maskinen. Jeg satte kaffen tættere på maskinen. Jeg fandt et rigtigt værktøj, en måleske. Og endelig så producerede jeg kun til 2 personer. Desuden brugte jeg ventetiden på at lave fornuftige ting. Jeg fyldte kaffedåsen op med kaffe, så jeg ikke ville løbe tør senere. Og jeg fik også vasket op imens. Så alt sammen simple forbedringer. Men det vigtigste af det hele, det er, at min kunde var glad, og han fik det, han spurgte efter. Jeg fik det lavet hurtigere. Jeg reducerede antallet af procestrin. Jeg reducerede de ledetider, som jeg brugte på at finde varer. Jeg reducerede kassationer. Og alt i alt, så gjorde jeg arbejdet meget lettere for mig selv. Og det er lige præcis det hele handler om. Så det var vores kaffe Kaizen. Og jeg udfordrer nu jer til at tage ud på jeres egen arbejdsplads og observere, find spild og gennemføre forbedringer.